Tænk, hvis et rephold kommer herop og viser, hvad gymnastikken virkelig kan. Det der, det skal vi bare have til Grønland. Vi hedder Fyns Rephold. Vi laver en masse gymnastik. Den glæde, vi har ved gymnastikken, den prøver man at give videre. Det er også derfor, at vi er i Grønland. Det er det, vi er her for. Vi er meget taknemmelige for, at det kunne lade sig gøre. Og man kunne også mærke det, at der skete noget der. Jeg vil bede om at sætte jer godt til rette og nyde det her show med gymnastik i særplads. Lige der tilbage i sædet, når Fyns Rephold går på gulvet med forestillingen Rewind. Det ligger al deres tid og lyd til det. De giver dem bare mega meget gas. Virkelig som magneter. Det var nok bare noget af det sidste, jeg har set her. At kunne give det videre. Det er der jo aldrig nogen af os, der har brugt før. Det kan godt give nogle rap over nallerne. Jeg tror ikke, at der er nogen, der har forstået, hvor vildt det er. Det er helt klart nu. Det er det, der gør det. Det er det, der gør det helt værd.